Jeg har fået hop, så nu kører vi med 1 meters mellemrum. Jeg skal bagefter, når han er helt dernede. Og så det der den meter. Husk meget fart på! Der skal mere fart, hvis du skal over det der. Du rette den ikke engang! Og så er det min tur. Nej, fordi jeg skal jo vise, at jeg kan hoppe. Okay. Du skal så... Nej. Jeg kom nemlig til at lave en fejl før. Tryk på en knap, sådan så det hele startede om. Så det er nummer 2 af det her. Og igen, der er 1 meter mellem de her 2 cirka. Og det skal han så hoppe over. Ja! Så sætter vi dem lidt længere væk fra hinanden og hopper over igen. Så her, så tager vi den lige og rykker her, sådan her. Så nu skulle der meget gerne være, okay, der er 1 meter. Skal jeg køre over dem? Ja. Man bliver hurtigt forpustet. Hvis I har nogen af de her rammer, kald på en af jeres venner, og fandme bare gå i gang. Siger det bare. Der mener der. Du gjorde det for helvede. Han blæser lige med ude arm. Var det hårdt? Det er sådan... Det er faktisk ret hårdt. Man skal helt over fra den anden ende og så herover. Og man skal bruge al sin kraft. Derovre.